Onsdag morgen, dag 46. Alene med børnene. Lottie er på kick-off med arbejdet, så det er jo endnu en udfordring. Men nu skal børnene have lidt morgenmad, og så skal de afsted i skole og børnehave, og så skal jeg ud og dyrke lidt cardio. Som I kan se, selvom jeg er alene hjemme med børnene et par dage, så har jeg tænkt fremad og har fået lavet masser med mad, som er lige til at varme op. Jeg kan sgu godt forstå, at der er nogen, der ikke får holdt træningen ved lige. Det er lidt et puslespil, der skal gå op i en højere enhed. Få afleveret unger, passet arbejde, kom hjem, få trænet, få lavet mad, få spist, og kan jeg bare se her, de dage her, hvor jeg er alene, altså der er ikke meget, der skal gå galt, før hele korthuset vælter. Ungerne skriger, vil ikke have tøj på. Skal stue dem ind i bilen og komme afsted og få passet arbejdet, men også at komme ud og dyrke cardio. Men nu er jeg derude og har vel en små 2 kilometer tilbage. I dag har jeg så taget bilen og kørt i skoven til en afveksling, og det er sgu fedt nok. Det er godt nok tåget, ellers har der været en fantastisk udsigt her mod Danmark, men den kan I ikke se. Det må blive en anden dag. Så er der fuldstændig ro på herhjemme. Ungerne ligger og sover, og jeg ligger mere eller mindre død på sofaen. Jeg havde skønt besøg af Mikkel og Christina i dag fra Danmark, så Mikkel og jeg, vi var lige nede og styrketræne lidt. Vi kørte noget bryst og noget skulder og mave. Og så kom vi selvfølgelig på den gode idé, at vi lige skulle have et armepas med. Og det er jeg ganske sikker på, at vi kommer til at fortryde de næste par dage. Fuck, jeg er helt smadret i skuldrene. Men ja, som mor altid siger, man skal lide for skønheden. Så nu tror jeg, vil hygge mig lidt med min Netflix. Og må ikke, at man skulle se at finde sengen så også inden alt for længe. Der er jo trods alt en lang dag i morgen også. Det kunne jo være lækkert, hvis jeg kunne komme tidligere afsted for en gang skyld på min cardio. Men vi må se, hvad dagen bringer i morgen. Sov godt derude.